Alle sammen, velkommen til min YouTube-kanal. Vi har købt de der Space Boots. Den ene er vanilje, og den anden er jordbær. Mor, skal vi ikke prøve at smage det begge, og så skal vi se, hvor meget vi kan lide den 10 ud af 1. Okay. Jeg begynder med den her vanilje. Men mor, du skal også prøve. Man skal sige, hvor meget kan man lide det 10 ud. Jeg kan ikke gå på det. Sådan her. Wow, de er virkelig store. Se lige med. Kan du give mig en? Smager det godt? Du er ikke så glad med det? 7 ud af 10. 10. Det er ikke det bedste. 7 7. Okay. Det er ikke det Må jeg bedste. prøve? Kun lidt. Ja, så. Det er mærkeligt. Hvor meget kan du lide det? Det smager ligesom mælk med sukker. Ja, vanilje. Ja, det er det. Hvor meget kan du lide det? 10 ud. Ja, men det går faktisk. Hvor meget kan du lide det? 8. 8? Ja. Jeg har sagt 7. Du kan bedre lide det end mig. Altså, nu er det jordbær. Skal vi bare lige åbne det? Mor, kan du åbne det? Ja, men du skal holde det. Se. Sådan. Det har en forme. Elena er god. Jeg skal også lige smage den. Hvor meget kan du lide den 10 ud? 10 ud af en eller anden. Ej, prøv lige at dufte. Det dufter helt vildt godt. Ja. Hvor meget er det? 10 ud af... Er det 10 ud af 7? 6. For mig er det 10 ud af 9. Okay. Det er meget godt. Farvel. Jamen, farvel.